Her er vi omme bag Musikhusets store sal, hvor at, der lige har spillet et stort big band. Og det skal nu det her scenehold lige ved at pakke, eller bære sagerne ind fra bandet Slaraffenland, som skal spille lige om lidt. Og den måde, man bliver nødt til at gøre det på, når der er sådan en stor sceneskift, det er selvfølgelig, at det band skal spille lige efter. De har allerede pakket deres ting ud af bilen, så de står klar under et lille telt herude, så de lige skal hive ind på scenen. Sådan er det, når det skal gå stærkt, og det er de her scenefolk selvfølgelig prøvet masser af gange, så styr på det. Ingen panik.